God dag og velkommen tilbage til noget mere Let's Play med Gexibuing. Vi skal lige have fat i alt det der sand, som måske er færdigt. Er det ikke været færdigt? Der er kommet lidt i hvert fald, så kan vi lege med det her til at starte med. Vi skal have lavet glasfacaden færdig på vores hus herude, så vi i hvert fald har nogle færdige sektioner af det, fordi at jeg gider ikke have, at det kan godt være, det er svært at bygge det så lang tid, og det er måske ikke det fedeste at se på, men jeg vil også gerne have, at det ser pænt ud, og huset er færdigt og sådan noget, ikke? Og så kan vi også sådan der, så. Og sådan der, så slipper for at lave glas der, ikke? Putte den der, og lidt mere glas. Så er det jo plan, der skal rød netherbrick, eller et eller andet spændende ude på. Jeg ved ikke lige, hvad det bliver endnu. Jeg har tænkt mig at gå ned i nether, om ikke andet, når jeg finder noget diamant, så jeg kan lave den der portal. Man kunne også bare tage og blande noget sådan vand og lava på heldige punkter, og så opnå fusion, dermed en portal. Men skulle vi så godt skide sig selv i munden, og det er jo lidt sammen, altså, det gider jeg sgu ikke. Så vi laver på med diamant pickaxe. Vi skal bare lige have fat i noget diamant først, og jeg kan ikke komme derover. Så det tager lidt tid, vi kommer til nether, jeg er bange for, fordi vi skal fatte noget diamant først. Var ikke noget med, der var en hernede, der manglede? Var nederne, der manglede en? Åh, for helvede, jeg skal ikke falde så langt. Eller var det ovenover, der manglede en? Det er godt, der var glas der, mand. Hvad fanden er det her? Det er heroppe, der mangler en. Sådan. Jeg synes, det er faktisk færdigt, ikke? Jo. Så er der en komplet glasfacade på. Nice. Very nice. Så vi er helt færdige her også. Ej, den trappe, jeg slår den snart ihjel med. Hold kæft, jeg er træt, den trappe her. Jeg kunne sætte ned med at give den en tur, der. Jeg hader den trappe. For helvede. Tonsvis af ædning med den her melonsaten her. Det er så inefficient, altså. Det er så ueffektivt, så det er helt vildt at spise melon. Det er også som om det bare bliver gjort værre, ikke? Altså man skal bare ikke kunne nyde melon, fordi det giver ingen hunger overhovedet. Altså det giver en. Jeg mener, det plejer at give to eller sådan noget, så vidt jeg husker. Men det kan godt være mig, der er fuld af lort. Vi skal have lavet en melon, og så skal vi finde en anden måde at spise mad på. Jeg ved sgu ikke, hvad vi ellers kan æde, der mætter lige så meget ud over kød. Men nu har vi jo ikke ligefrem nogen måde at farme køer på. Vi kan jo ikke rigtig få fat i nogen kospawner eller andet. Det findes jo ikke rigtig. Jeg er bange for. Ikke det, jeg skal fandme ikke plante sig tæt på. Det var sgu da rigtig med en dum hoved. Prøv at få dem væk fra den åbning der. Herud. Jeg ved ikke, skulle vi bare prøve at nivellere toppen af bjerg og bare lave det sådan lækkert, og så måske tilpasse farmen sådan til kanten, tænker jeg. Så ligesom ikke, altså så er det sådan, så svedeluften, det gider jeg ikke, men sådan så for eksempel bare gjort kanterne højere lige. For eksempel her, der kunne man sådan lige tage det her med, ikke? Spiderfuck. Dø. Så bare lige at fælde nogle af alle de her træer, dem skal vi så ikke bruge heroppe jo. Hvis vi skal lave kæmpe farm heroppe. Jeg kan ikke helt huske, hvor avanceret redstone er blevet endnu. Jeg ved ikke, om man kan lave, begynde at lave maskiner, der laver weed og sådan noget for en. Det er jo lidt planen med jeg regner med, at developerne og det her, de tænker sådan, at vi kan godt importere noget ticket til Minecraft i form af hopper og dropper og alt sådan noget. Men jeg ved ikke, når man kan lave sådan en farm med hopper og dropper og sådan noget crap shit der. Det kunne være meget smart. Sådan. Jeg kunne også være, at man skulle tage og lave en økse på et tidspunkt i jern. Jeg har jo sådan set
jern nok til en. Jeg skulle måske lave nogle flere pinde. Så måske det er jo to økser, det har jeg faktisk råd til. Det skulle da meget nice. Shwoof! To lækre økser til en dejlig fyr. Ja, det er mig. Så tager vi den her fyr, det der satans træ her også. Der er mange, der skriver, jeg tit spurgt, hvorfor i helvede I synes, det er så fedt at se på mig, når jeg laver Let's Plays. For jeg synes jo ikke selv, det er særlig underholdende, bare nogen, der bygger og hygger og ævler med alt muligt crap. Men det er åbenbart, det godt kan lide at se på, når man bare sådan tøffer rundt i sin verden og snakker om alt muligt random crap. Og bare lyver af helvedes til, altså fuld af, altså lyv, og så når du bliver opdaget, så bare benæk. Det siger Stolle i hvert fald. Altså, jeg kan ikke lide Paradise, men jeg kan godt lide ham Stolle gutten der, han var fandme lækker på mit skær, altså. Pækker hår, eller det er ikke ham, der siger det, men altså. Han tænkte nogenlunde samme vej. Jeg er simpelthen så glad, fordi jeg har jo... Nu ved jeg selvfølgelig ikke, om min mikrofon, eller min telefon har ligget fucking op. Nu har jeg lige fundet ud af, at den lå faktisk forholdsvis tæt på mikrofonen. Men ellers så har jeg fået mit tastatur til at tage tid i stedet for, fordi at den er pissegod til. Den har sådan en indbygget stopur i den der skærm der. Det virker pissegodt. Og så stæver man for alle de der irriterende mobillyd, der kom. Alle de her træer, de skal bare forsvinde. Jeg har fået nok træ lige pt. Så kan vi altid lave en træfarm et eller andet sted nede i en dal eller andet. Bare ikke nede i selve den fredfyldte dal. Der må vi ikke forstyrre. For guds skyld, så bliver gud sur. Godt, så får den her lige... Og i og med farm med en åben himmel, så behøver vi ikke tænke på lys og sådan noget. Det er meget fedt. Jeg tror bare, vi løber tør for jord. Bare 4 jord tilbage, mand. Shit. Men så er planen bare, at vi jævner alt det her ud. Sådan så der kan stå, så bare laver vand, og så laver vi vand sådan random steder. Så vi er sikre på, at der ikke er noget, der udtørrer. Og så håber vi hele lortet. Det skal også fikse det her. Alt skal bare planes ud, mand. Det kunne også være, at man skulle være rigtig, rigtig flabet, og så gør jeg det en tand længere nede. Fordi jeg kan se, at der hvor basen kommer ud, det kunne være fedt at have det nede i den højde også, fordi så får jeg en masse ekstra jord, jeg kan rykke rundt på. Men hvis vi gør det hernede i den højde her, det tror jeg vil være noget bedre. Og så slipper vi for at skulle lave så meget udhæng. Eller ikke udhæng, så slipper vi for at skulle og hæve det hele så meget. Ikke noget stone brick på mig. Jeg har heller ikke rigtig planker nok, men nu kan man altid lave nogle flere af. Sådan der. Så mangler bare noget stone brick, men det skal nok gå. Så er det bare videre med at grave, du. Satan nede med, du graver det hele, jeg skal give dig. Jeg skal også huske at sætte fakler igen, så ikke der spawner monster herop. Mens vi går og arbejder, det vil være lidt surt. Jeg kan se, jeg har taget et par fakler i hvert fald, den tid jeg har gået herop og fucket lidt. Håber ikke lige pludselig, at der ikke er noget nede, der bare falder ned. Det er surt. Det er også lidt surt at fjerne det, man lige har sat igen, men altså... Man må gøre et eller andet for det her, det bliver pænt, ikke?
Så kan vi lave små gangstiger rundt omkring på bjergene, og små broer og alt muligt gøjl. Det kunne være ret fedt. Jeg frygter lidt, at vi spawner monster heroppe. Nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Hvor galt det går. Grav, grav. Sindssygt, man skal grave. Det er ligesom at få arbejde, det her jo. Bare håndskovl derudaf for the winner, altså. Jeg kan ikke rigtig bruge makro her, fordi ligesom om, at de der planter der, de vil ikke rigtig... Når man prøver at sætte noget om på en blomst, så siger den, nej, det må de ikke. For blomster, det er nemlig bloks. Det er også noget med, at man kan lave kul. Blok nu, altså man kan lave en helt massiv kulblok. Det kunne være ret sjovt at prøve at lave det. Bare fordi man kan. I så fald, om altså det er noget, der kan brænde længere, så kan man jo også have mere kul på sig i gangen jo. Fordi man klæder om til bloks. Så må man for eksempel have, ja, 64 bloks af kul. Det må så være, hvad der svarer til meget, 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 meget kul. Se, det var den forkerte makro. Det er ikke den her makro? Jo, det var det. Kan man bare gå, så sætter den der automatisk. Det er meget fedt. Jeg vil så sige, Logitech er nemmere at lave makro på, synes jeg. Jeg synes også, at man kan lave flere forskellige makroer på Logitech. På Logitech, der kan du for eksempel sætte alle knapper til at gøre alting. På Cyborg, der er det sådan... Altså, der kan... Nogle få knapper kan lave de der genveje, hvor du kan åbne alt muligt. Du selv kan vælge, hvad du vil åbne af programmer og programstil og sådan noget. Hvorimod, at de fleste af knapperne, det er kun tastfunktioner, det kan. Det kan ikke programmeres til for eksempel åbne Paint eller et eller andet. Det synes jeg er lidt ærgerligt. Det er faktisk ikke kedeligt. Det er faktisk noget lort. Hvor der fucking meget crap med inventory, mand. Og bliver det fint heroppe, når det engang bliver, når jeg får molestreret hele det her landskab. Der er noget en farm, der kan være her. Det kan jeg eddermame love jer for, mand. Sådan der. Har vi nogle fakler? Nej. Gider du sgu ned og tømme min inventory? Den er helt fyldt nu. Ej, hvor bliver det godt med noget brød, så vi ikke kan have nogen, der sulte. Så skal også noget stoneblik med op, til de laver det der. Det er vigtigt lige at få det med. Jeg skal også have den op der. Det er også vigtigt. Der er sgu ned og få noget stoneblik. Mongoltrappe. Guffa, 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 guffa. Ding! Stonebrick. Tak. Der var noget der. En der nok. Og så skal vi lige af med nogle af alle de her sindssyge seeds vi har. Vi har det der, vi har træer, og vi har flere træer, og vi har buske og blomster, og har vi også nogle mob drops. Er det ikke nedunder? Jeg mener, det er nedunder, der er mob drops. Det er her. Det er ikke mob drop. Det der er et mob drop, og det der er et mob drop. Oh. Har vi ikke andet? Nej, det havde vi ikke været noget kul. Skal vi se, om man kan lave den der kulblok der? Jeg vil gerne se, hvad fanden det er for noget. Block of coal. Det ligner lidt bedrock, synes jeg. Kan man så lave den tilbage igen? Det kan man godt. Nice. Det var sådan en ny måde, man kan opbevare kul på, åbenbart. Men så kan man så også putte kulblokke i furnaces. Det må så gå helt amok, putte den ind i. Så holder det bare i evigheder. Det var også en meget fed måde at transportere masser af brændsel på. Der er ikke noget brændsel der i.
Jeg ved, at tør for kul, det er ikke godt. Der var en med 17 hernede, kan vi tage halvdelen fra. Mine kulreserver, de falder fandme. Mere sand i, så kan vi lige få lavet det der færdigt også. Og så har vi noget masse. Vi har lidt seeds på os. De skulle hernede, ja. Jo, skulle de. Til vores farm. Det er ikke meget, vi har at starte med, men altså, man skal jo starte med lidt. Så gror det jo forholdsvis hurtigt. Så har vi en masse jord herover og en masse træ. Swish, buff, dik, dik, dik. Så der er så styr på pisset. Godt så, så lad os komme op lige og få fikset det sidste. Åh oh, nej, det er nat. Åh, oh, der kommer så mange monster deroppe. For helvede, der kommer mange monster. Jeg ved ikke, det her map, det er bare... Altså, monster, det... Det gror bare. Altså, det stopper ikke, du. Det er bare kronisk monsterpsykopatisme heroppe. Det er helt sindssygt. Her skal der så lidt jord på os, de der ikke... Åh, der ligger mange saplings. For helvede, mand. Kom her. Skal jeg bruge jer? Ej, det er nat her, mand. For helvede. Lige her, der tror jeg, der kommer til at spawne monster, fordi der er absolut ingenting. Kom her, fakkel. Du skal stå herude. Herover den her del af skoven, der er heller ikke rigtig lavet noget lys som sådan. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke har gået derover og lavet lys også. Rimelig åndssvagt. Jeg synes, det er meget fedt, at den nye update har gjort, at man får mange flere FPS. Altså, når jeg ikke filmer, så har jeg 325 FPS standard. Det er bare sådan, what? Altså, hvorfor så, hvis du så installerer Optifine oveni, så er du op på de der 500-600 FPS. Det er fuldstændig bindegalt, altså. Jeg ved ikke, om det, den her nye update, de har gjort, den bare har sådan øget performance af Minecraft sådan fuldstændig. Det kunne være fedt, hvis Minecraft, det er sådan rent faktisk kører det for sig selv i sin egen engine. Man kunne bruge en eller anden special engine til det her, det ved jeg ikke, i stedet for at man brugte Java. Go. Fuck you. Skrub ud over kanten, dit svin. Klamme satan. Åh, det er heavy rain det her, mand. Fuck. Det er vist også noget, der kommer til at slå til den her tjekstepak. Ekstra regn. Det er sjovt nu, ligesom om når det regner, så lagger det ikke mere. Normalt så plejer det at lagge helt sindssygt, når det regner. I hvert fald med tjekstepaks og sådan noget. Men ligesom om det gør det ikke rigtig mere. Det er sgu da meget lækkert også, at de har fået fikset det. At regnen ikke er så krævende. Det ser stadig meget pænt ud. Det er slet ikke det. Enderboing, mand. Du skal fandme holde dig væk. Jeg gider ikke lege med dig, du. Det er lille satansvin, du. Her til tror jeg, farmen skal gå. Måske noget mere dødt. Plante. Åh, oh, de er så irriterende. Planten, det ved jeg ikke, hvor fanden de har gjort sådan, men plant tæller åbenbart som blok, så... Når man skal bygge noget, så skal man altid huske at fjerne de der skide blomster der. Hello, mister! Ah, det er frik her, bare! Naughty up in the rain. Ja, ja. Goodie. Man har lige at tage de her sidste træer, så vi kan få gjort det her rigtig pænt. Og så må vi i en af de næste episoder få lavet lidt farm. Fordi vi skal jo begynde at gro. Vi skal også over til zombiespawnen og stå. Selvom det lyder lidt kedeligt, fordi vi skal faktisk have fat nogle gulerødder. Det er det eneste, jeg ikke har fået. Nu har fået en kartoffel derovre. Bare fat nogle gulerødder også. Og de kommer jo kun, hvis man står derovre. Så.
Der skal vi overstå i den næste episode. Det har jeg lovet mig selv. Sådan, det bliver sgu da en god farm, der kommer til at være heroppe, men i hvert fald stor. Godt have nogle forskellige ting heroppe, nogle forskellige afgrøder og sådan lidt. Det tror jeg, det er rigtig godt. Høj. Sådan der. Så ved jeg ikke, hvad vi skal lave, om vi skal lave nogle små, der hvor der er vand for eksempel, lave en blok, og så en fakkel ovenpå, eller et eller andet, eller måske glowstone nedunder, jeg ved ikke helt, hvordan vi skal gøre det. Fordi det bliver sådan lidt, det bliver lidt noget lort med monstre om natten ude i vores farm. Det har jeg ikke rigtig lyst til. Vi kan også omringe det hele med en stor mur af birketræ eller andet. Vi skal nok finde på et eller andet spændende, men vi ses i hvert fald næste episode, hvor vi prøver at lave, hvor vi skal ind og skaffe nogle ting over ved monsterspawneren. Så der kommer vi i hvert fald til at stå derovre. Så ved I det. Tak fordi I gad at kigge med. Mit navn er Kix. Vi ses.